vil hun derfra, at vi kommer ind til den plads, hvor vi skal parkere i dag. Det betyder, at vi må binde på siden af med sikkerhedsbælte, fastspændt, hold, midtgang og nedgang og frifald håndbagage. Stolebord skal stadig være en lodret position, og håndbagagen være på sin plads. Og det her, det gælder til, at vores kaptajn har slukket symboler med sikkerhedsbæltet. Hvert år så deler vi tonsvis med tidninger ud på vores SAS-ruterne.